Hey, det er så min nyindkøbte BMW E34 525i 2,5 liters 24 væger 192 heste 250 Nm. Ja, der er ikke så meget at sige om, men den er billig, eller den var billig. Jeg lægger lige et par bukser. Så, men komplet lædersæder hele vejen hjemme. Stort lydanlæg. Der sidder ikke mindre end 12 højtaler i hele bilen. Og der er stor soltag i, og automatisk nedblænding af bakspejlene, og jamen, hvad er der i den bil her? Der mangler intet. Ja. Der er parkeringssensor på, bagpå. Original BMW-fælge. Se. Læderkabinen. Trænger lige til en lille kærlig hånd, men altså 2-zone klimaanlæg, stor bordcomputer, en radio, automatgear, sport, økogear, upload. Ja. Yeah. Det er sgu dejligt. Det er sgu en dejlig vogn. Kan I lige få lov til at se motorrummet. Det er nok det, jeg får lige mest med sådan lidt på. Se mig selv. Så. 2,5 liter. Enkelt vaners. Hun lufter dejligt varm i hvert fald. Hun har også lugekører. Så, jo. Ja, da jeg hentede den, der var der en rude, der var balleret i den. Så jeg har lige udskiftet ny dør. Ja, den anden dør, den kommer sådan set mere eller mindre på igen. Jeg skulle sådan set bare have en anden rude i, og den er helvedes fart. De penge kunne jeg sådan set godt have sparet. Hvis jeg vidste, jeg skulle holde hjemme. Så, men ja. Det er BMW'en. Så, men der er lidt at gå i gang med, og ja. Hun skal nok blive i stand. Så det er jo ikke... Så der... Ja... Kæmpe bagagerum. Dejligt med masser af plads. Ja.